med det her gadget nummer 1, som er Bird Dogs, deres NDI PTZ Remote. Den ser egentlig bare sådan her ud. Mm-hmm. Den er egentlig okay sådan udformet med de ting, som man godt vil have, som skal fungere godt. Det er jo joysticket skal være godt, og det er også meget fedt at have en zoom-kontrol-knap. Det er jo stadig den der fejl, ikke? Der er mange, der godt kan lide at zoome, mens de remoter med en hånd. Ikke? Ja, så skal der store hænder der. Der skal man stå hånd til, ikke? Altså. Men one hand control. Vi har spændt en lille video op i maskinen, som jeg synes, vi skal se nu, og så kommer vi tilbage og går lidt i dybden med det, vi har set. Så hør godt efter, hvad der bliver sagt. Kommer her. Hi, I'm Eamon from Bird Dog. Welcome to our stand here at IBC 2019. Here to show you our new PTZ controller, which we'll be shipping out next month. This is a controller that allows you to control up to 255 PTZ cameras. It works natively over NDI with our cameras, our native NDI cameras, or you can use other cameras like Fisker over IP for Sony, Panasonic kind of cameras. And you can mix and match the format, so you can have NDI cameras on the same network as other cameras. The really beautiful thing about our PTZ controller is we've actually integrated a audio intercom port on the back here, which you can see, a little 3.5mm. So you can actually plug in a headset, and then with our free audio intercom app, you can then become part of an audio intercom group. So this will be shipping out next month. It is $14.95. I'm not sure what that translates to in euros, but a little bit cheaper. And we're really excited to bring this to the market. Yeah. Det var ikke lige hurtigt nok på knapperne. Det var sorry. Ja. Mark sidder og kæmper. Ja. Det går ikke. Det er godt kæmpet. Godt kæmpet, Mark. Det er jo interessant, synes jeg, med lige nok det der med, at man kan køre intercom ud igennem en kontor. Det synes jeg er ret fint, faktisk. Det er det. Og det er jo fedt, det er. Altså, vi elsker jo NDI, ikke? Jo. Vi glæder os, at det virker alt perfekt i NDI. Det gør vi, og i princippet et PoE netværkskabel i, så har du styringen til din NDI-kamera. Du har intercom via deres gratis intercom-software. Ja. Så det er jo absolut værd at tage med. Og jeg synes også, prisen er rimelig. Ja. Så i princippet kan man sige, jamen vi har en controller til 1400 US dollars. Skal vi sige 7-8.000 kroner? Ja, det er det. Og der burde du, når jeg siger, og jeg siger i princippet, fordi denne her, den bliver først leveret om en måned, siger de. Mm-hmm. Det har de sagt før. Lad os nu bare være ærlige og sige, sådan, det har de gjort, men vi videreformidler bare. Ja. Lad os håbe det. En meget lang måned. Men en måned med 400 dage i. Men du har så en controller, som både kan køre Visca-styring og NDI, alle de gængse ting, ja. Så du behøver i princippet kun én controller til at styre, hvis du har et mismatch af Sony Visca-kamera og så videre. Ja. Så det er jo, det, på den måde burde de gå ind og virkelig tage en god chunk af markedet, fordi det kan blive sådan en hvad skal man sige? Men vi vil prøve den. Instant. Ja, vi vil prøve den. Vi vil prøve den.